Åh, for helvede. Hvordan sker der opløsninger på grund af? Jeg kan ikke bruge den skid. Musen gør jeg stadig fucking stærk, mand. Ikke? Spørgsmålet er, om Slenderman han kan tåle den deadly combo. Jeg håber, jeg finder det. Lortefølge. Hvor til store trøjde? Men musen er fucking hurtig, mand. Skal du det? Nu kommer til at blive så fucking skør, hvis han kommer. Just playing with the lights, man. Sup, niggas? Jeg flasher ham, hvis han kommer. God, where you at, bro? Hvem skal jeg hjælpe? Griner. Hey, whoa. Hvad er det for en lyd, den der? Hey, nice car. Hvor er du henne, bro? Bro? Jeg har set mange, der spiller, de løber væk fra ham. Jeg prøver bare at løbe styr den her. Så han bliver fucking skørt. Fik sådan en lyd der, mand. Wow. Hey. Wow, is på, min ven. Så skulle lige røg en smøg, altså, så kommer man bare frem lige karen på mig. Fucking bøsse, mand. Hey. Skal jeg lige prøve at flække ham igen, eller hvad? Slenderman, you piece of shit. Det er fordi jeg ikke drikker cola samtidig. Så kan du nå at fange mig. That's some sick shit. Sådan. Oh my god. Fuck, min musen går helt om mig. Jeg vil lige over til træet igen. Der må der være en fucking note derovre hver. Yo, Slender Man. I want to talk to you, man. Vi kan tage den over... Wow. Vi kan tage den over en kop te. Fordi det er fandme et uhyggeligt sted herude. Altså, hvorfor er der en te herude? Der er ikke nogen note der. Yo nigger, where you at? Come holla at your boy. Skal man hele vejen rundt? Jamen der var den jo. Jeg vidste du havde gemt den her slinter. Ej, hvad der, jeg tager den samme rute. Han kan umuligt finde på at lave det samme igen. Hvor er du, homie? Homie. Skid af bukserne, så kommer lige Karen på mig igen.
Ej, hvor løber han stærkt her med, det var da øl. Wow, det var da bare for sjov. Hallo homie, hvor er du? Tror bare, man skal følge stien, så kan han sgu ikke fange en. Han holder sig kun til i træerne. Han er sgu bange for at gå herude. Hans fødder, de kan ikke holde til det. Hey, han er et sted tæt på mig. Kom sådan en fucked up lyd. Ah, grineren. Er det huset? Jeg har hørt gode ting om det. Oh, long haul, bro. Slender, hvis du er herinde, ikke? Så dør jeg. Wow. Nice haul, bro. Wow! Hvor er han? Jeg flasher ham. Jeg flasher mod bygningen. Er du her? Oh, hvad fanden, jeg drejer over. Er du her? Næh, er du hernede? Næh. What's up, bro? Det var grineren, der sådan var herinde. Slender, er du herinde? Fuck en stol, mand. Åh, sidoerne, der skal vi over. Flasher ham hjem. Wow! Hvad så, møgung? Jeg er ikke bange for dig, mand! Fucking perker! Dø! Fucking bøsse, mand. Så jeg finder kun én page. For jeg ved godt, hvad de gør ved mig, altså. Fucking bøsse. Fuck dig, Slender. Jeg tror lige, jeg tager en pause. Får mig helt op at køre det spil der. Puh.